Det var ikke. Han blokker, man. Det gælder ikke. Går i ganger, det gælder ikke. Jeg tager lige 200, okay? Så kommer I bare alle sammen. Det gælder jo ikke. I må ikke gøre så meget ud med. Nu fik det jo. Ja. Det var det Forrest Undercover, det her. Nå, så kommer man bare lige hoppende der på sin platform og ikke noget. Så skal jeg ikke skyde mig bagfra, det gælder ikke. Stil dig op på et højere sted. Hvad fuck prøver du på? Nu er du lige foran mig. Du skal ikke bruge kniv. Jeg kaster med den, det så jeg godt. Så bruger jeg bare sniper sådan langt fra, jeg ikke har nogen chance. Prøv at se. Og så gemmer han sådan i mørket. Hvor det er muligt at se. Så ved du alt for hurtigt til at jeg kan nå at reagere. Fucking speedhacker. Skyder mens jeg hopper. Hvad? Skyder jeg mig gennem muren, jeg er klar på det. Så er der kun en ting at gøre. Det er så heller ikke ham, så fortsæt det. Bøh! Det var nice, man. Det var epic. Det der. Helt umuligt. Hvor er det en her? Lige sig det. Okay, skide. Fuck, det var en tid. Jeg har ikke nærmest 2 på det her, mand. Seriøst. Nø! Så bruger han sådan en, der skyder mig på et skud. Det er wannabe, mand. De ganger. Prøv at se. Jeg skal ikke, når jeg kigger den anden vej, vel? Skulle jeg ikke hoppe på fuck it for nu? Det er bagfra. Du kan ikke komme hoppende på en lille måde der. Hvor slanger det der? Er du bange, hva'? Ej, hvor er du nørdet, mand. Hvad? Du spiller det der alt for meget. Jeg får lige se det der. Øj, hvor er jeg nice. Mand. Vi skal jo i fødselssektionen. Har du først set en reklame nu? Men Ja. der har vel. Jeg viste det før, hvor Silsel der hvor man kan spare, hvor man... Nå, det tror jeg faktisk selv, jeg kommenterede. Ej.
Prøv lige at flytte din fuser. Hvad så nu? Okay. Ej, for jeg er nice. Ej, du er bare rimelig Jeg kigge. kan ikke se mig. Du der. Ej, hvor er det blevet. Hvad var det der? Fedt, at du bruger blå skjold. Jeg kan ikke se mig. Fordi jeg er ninja. Hvad er du ninja? Det er jeg lige. Ninja. Skal vi se. Okay. Så gennem bag. Ingen har set mig. Tag en lin frem. Kom ind herovre. Ja, herovre. Hvad? Så løber man bare lige at kigge hernede. Hurtigt. Hvad er det? Ja. Så var der en kaste. Tjek imod det skud. Fuck, hvad er det? Hvad er det? Nå, hvad er det? Hvad er det med mig? Eller er det mod mig? Nej, for...